I skal se verdens første tidsrejse. Jeg er ved et lykketræf kommet i besiddelse af dette fantastiske ur, som kan sende mig tilbage i tiden. Det vil jeg gøre herinde længe. Jeg vil simpelthen sende mig selv 3 minutter tilbage i tiden. Vi vil kunne følge med heroppe, når tidsrejsen sættes i gang. Og så vil I se om lidt, at jeg har en samtale med mig selv, som kommer fra fremtiden. Nu skal vi bare vente på, at jeg kommer tilbage, sådan set. Det burde være lige oppe over. Det er sådan, man skal passe rigtig meget på. Det er en meget følsom tidsmaskine det her. 20 sekunder. 10 sekunder. Wow. Shit. Hey, det virkede. For helvede, mand, det virkede sgu. Wow, må jeg røre ved dig? Nej, det må du sgu nok hellere lade være med, du. Nå, du tænker sådan lidt eller i tilbage til fremtiden eller noget. Nemlig. Ved du hvad, vi har simpelthen fået svar på alle de spørgsmål, vi overhovedet har omkring tidsrejser. De er lige her. Ja, jeg synes nu, jeg har et spørgsmål altså. Hvad nu hvis jeg ikke hopper i tidsmaskinen? Hvis jeg for eksempel dør, fortæller drastisk. Hvordan kan du så stå her? Nå, det du tænker på, det er det bedstefar-paradokset. Altså, hvis jeg skyder dig, hvordan kan du så ende med at stå her? Det er et godt spørgsmål, altså. Men så skal du slet ikke tænke det. For siden jeg er her, så har du allerede truffet valget. Du har allerede været i tidsmaskinen. Så lige nu skal du bare gennemleve det. Det vil sige, at jeg er fuldstændig frarøvet min egen frie vilje. Jeg gør bare, hvad der er forudbestemt. Det skaber jo et hav-paradoks, vil jeg sige. Lidt a la All You Zombies eller Predestination. Ja. Altså, vi tror jo på egen fri vilje. Hvorfor skulle vi så ikke kunne bryde med fremtiden? Skabe en alternativ virkelighed? Jamen, det er uundgåeligt. Du vil ende lige her på et eller andet tidspunkt. Du kan måske skubbe det, a la i Terminator. Men fremtiden, den vil komme. Fremtiden er uundgåelig. Måske kan du skabe krusninger i tidens flow, tidens strøm. Men du kan ikke ændre noget. Jeg er her om 1 minut. For jeg hopper ikke ind i tidsmaskinen. Jeg starter ikke tidsmaskinen i dag. Og så skal I se. Ja, som I nok kunne forstå her, så nægter jeg simpelthen at tro på, at jeg ikke er herre over min egen fremtid. Over mit eget liv. Og derfor, så vil jeg simpelthen ikke starte tidsmaskinen i dag. Sådan det. Og fordi jeg ikke starter tidsmaskinen, så gider jeg heller ikke have den her kittel på. Den er ikke noget at bruge til. Gider ikke have sikkerhedsbriller på. Den er ikke noget at bruge til. Og tidsmaskinen, den bruger jeg ikke. Og så ser vi, hvad der sker lige om lidt, når de 3 minutter de er gået. Hov. Kan jeg komme ud? Nej, fucker, kom nu. Nej, for helvede. Tidsrejse i gang sat. For satan da nok. Nej.